Okay. Hej alle sammen. Okay, ja. Jeg har lige været i bad, og mit hår sidder sådan her. Lidt sjovt. Jeg synes faktisk, det sidder ok. Det må jeg faktisk ærligt indrømme. Okay, men nu vil jeg lige sådan vise jer det, jeg sådan plejer at gøre, efter jeg har været i bad. Okay, jeg starter med at tage min alt i en ansigtsrens fra Matas, som jeg har brugt rigtig meget af. Altså, det ved jeg også godt, jeg har, men det har jeg så ikke bare gjort. Så ja. Yeah. Den ser sådan her ud. Jeg ved ikke sådan, hvad der ellers er. Så, okay, og så åbner jeg den bare her. Sådan her. Og det er sådan noget grønt, og det kan jeg godt lide, fordi jeg elsker farven grøn. Men jeg kan bedre lide pink. Og så gør man så sådan her, fordi det er sådan, og så gør jeg sådan 2 gange, og sådan, fordi det er sådan en lille der, og så kommer der så sådan noget ud på. Så, skide smart. Og det tager man så bare lige i hovedet. Og jeg har jo lige været i bad, så jeg gør det altså nu. Bare lige sådan. Det er sådan lidt ens hud kommer sådan til at skinne lidt af det. Det kan jeg godt lide. Så, altså, jeg synes ikke den, altså, jeg synes måske den skinner lidt hud, det kan jeg godt lide. Men jeg gør altså ikke særlig meget med min hud. Det her det er den sidste ting, jeg gør så. Og så tager jeg min Nivea Visage Aqua Sensation Nourishing Night Care Natcreme. I kan ikke se det, fordi det står rimelig smart dernede, ikke? Men der står der, og så står der Visage derinde. Så ja, men det er så sådan, den ser så sådan noget. Og jeg har ikke ramt bunden på den endnu. Det er dejligt. Der er stadigvæk rigtig meget tilbage. Og det er dejligt. Jeg kan godt lide, når der er meget tilbage i sådan en. Jeg elsker lyden af det sådan. Jeg elsker lyden af sådan noget. Så sådan bare lige, og så får den sådan ud i hånden, og så sådan, og så i ansigtet. Så, nu vender jeg mig så lige om, fordi det bliver jeg så nødt til. Jeg skal lige finde min kam, som jeg selvfølgelig ikke der. Okay, nu vender jeg mig lige om. Okay, det jeg gør ved mit hår, det er, at jeg toperer sådan, eller gør sådan her. Hår. Sådan her med mit hår. Og så op igen. Sådan gør jeg lidt. Og så tager jeg den her. Fashion Style. Jeg slet kop. Bruger. Det er sådan en. Skum. Og jeg bruger ikke særlig meget skum. Jeg bruger kun sådan her. Og det smører man så bare sådan her i hænderne. Sådan her. Og så. Så. Så ja, det er sådan det, jeg havde i dag. Og mine natbukser, det er på sådan her. Bare lige hvis I vil vide det. Det ved I sikkert ikke. Men vi ses. Hej.